Jeg skal sgu ikke noget, men jeg sidder bare her og er klar. Okay, vi kører. Du må ikke blive ved med at trykke den ind i lort. Mads, du er forsvundet derovre før, at den overhovedet har sagt fange. Du har fundet det mest smertefulde link i årets julekalender. Okay. Eller jeg tror bare, vi springer over alligevel med det svin, der sidder der ved siden af. Ja, det er det. Nå, helvede! Go, go, go.